Vi ser på en vektor med koordinatsættet 3,2. Vi kan danne en ny vektor, der ligger på tværs. En tværvektor. Den danner vi ved at dreje vektor A 90 grader mod uret. Vi betegner tværvektoren med et lille symbol, som hedder hat. Tværvektoren har koordinatsættet -2,3. Den har også samme længde som den vektor, den er dannet ud fra. Der gælder, at tværvektoren står vinkelret på vektor A. Hvis vi kender vektor A's koordinater, kan vi finde tværvektorens koordinater som -A2, A1. Der er altså byttet rundt på første og anden koordinaten og sat et minus. Vi definerer en størrelse, vi kalder determinanten, som viser sig at være ret nyttig, når vi skal beregne forskellige ting. Vi har to vektorer A og B. Determinanten for A og B er defineret som skalarproduktet mellem tværvektoren for A og vektor B. Og det vil altså sige, at når vi har dannet tværvektoren til A, som så bliver -2,1, så kan vi tage det almindelige skalarprodukt mellem tværvektor A og vektor B. Og vi ganger første koordinaterne, -2 gange 3, og plus anden koordinaterne, 1 gange 4. Det giver -6 plus 4, og til slut får vi -2. Så determinanten for vektorparret A, B er lig med -2. Vi kan også beregne determinanten på en anden måde. Vi kigger på de to vektorer fra før, A og B. Determinanten for A og B kan beregnes ved hjælp af et skema med lodrette sider, hvor vi stiller de to vektorers koordinater op ved siden af hinanden. Nu ganger vi så over kors, det vil sige 1 gange 4 minus 2 gange 3. Vi får, at det giver 4 minus 6, og det giver -2, ligesom før. Den ene metode er lige så god som den anden, så du kan vælge den, du synes er nemmest at bruge eller huske. For to vektorer gælder det, at determinanten for vektorparret A, B er givet ved skalarproduktet mellem tværvektoren for A og vektor B. Vi kan skrive determinanten op som et 2x2 skema, hvor vi ganger over kors. Der gælder desuden, at hvis vi bytter om på rækkefølgen af vektor A og vektor B, så ændrer determinanten fortegn. Vi siger, at to vektorer udspænder, det vil sige danner et parallelogram. Det fremkommer ved at parallelforskyde vektorerne. Man kan vise, at arealet af parallelogrammet kan beregnes ved hjælp af determinanten. Arealet er lig med den numeriske værdi for determinanten. Vi husker, at den numeriske værdi er den positive udgave af et tal. Og da vi beregner et areal, giver det god mening, at vi altid skal have et positivt tal som facit. Vi vil finde arealet af de to vektorer A og B fra før. Her fandt vi, at determinanten var -2. For at finde arealet skal vi blot tage den numeriske værdi, og vi får, at arealet er lig med 2. Vi kan se på figuren fra GeoGebra, at de to vektorer udspænder et langt og smalt parallelogram, som har arealet 2. Vi kan også danne en trekant ud fra to vektorer. Vi siger, at de to vektorer udspænder en trekant. Eftersom denne trekant udgør præcis halvdelen af det udspændte parallelogram, må arealet være halvt så stort. Der gælder derfor, at arealet af den udspændte trekant er en halv gange den numeriske værdi af determinanten. Vil du lære, hvordan du skriver suverænt gode opgavebesvarelser, så klik på linket under videoen. Vi ses i næste video.